Take a ride with me and you will see. Det var en sen lørdag aften på byens tophotel. Med udeserveringen fuldkommen for mig selv. Så kom hun slindrende forbi der på Avenue. Hun lyste op, jeg havde set hende før her i byen. Han stengte op, da jeg satt og stannet til på trottoir. Mamma mia, hva vil han meg nu, den karl? Forsøkte gjemme meg for en kort sekund. Så såg jeg opptagen ut med telefonen en stund. Sen hørte jeg: take a ride with me, please baby. Hvilket lykketræf, at du tog chancen med mig.